Hallo derude. Når man ser film, så er noget af det bedste, i hvert fald mest tilfredsstillende i slutningen, når den onde endelig dør. Og ofte så er det sådan, at man skal en hel masse igennem, inden skurken til sidst får, hvad han eller hun har fortjent. Sådan er det altså også mange gange i virkeligheden, og sådan har det også været i løbet af historien. Derfor tager vi i dag et kig på 5 af de mest sejlivede skurke nogensinde. Men husk nu, at hvis du godt kan lide, hvad vi laver her på kanalen, og ikke følger os endnu, så giv dig lige den der røde abonner-knap og den lille klokke ved siden af et klik. Det koster jo ikke noget, og så er du altså sikker på ikke at gå glip af nye videoer. Og nu er det altså tid til at tage et kig på 5 af de mest sejlivede skurke nogensinde. Vi starter i Australien, nemlig med Australiens mest eftersøgte mand, Ned Kelly. I år 1878, der skød og dræbte Ned Kelly 3 politifolk, og det førte til en 2 år lang menneskejagt. Til sidst, der lykkedes det politiet at omringe Ned Kelly og hans bande, som havde forskanset sig på et hotel i byen Glenrowan. Men den her bande gav sig altså ikke uden kamp. Bandemedlemmerne havde iført sig rustninger af jernplader, og de nægtede at give op over for politiet. Og til sidst, der gik Ned Kelly selv ud for at udfordre politifolkene. Politiet sendte en byge af kugler mod ham, men på grund af jernpladerne, så virkede han nærmest usårlig. Til sidst blev han dog fældet af skud i benene. Og bagefter, da han blev undersøgt, der viste det sig også, at han rent faktisk var blevet ramt 28 gange af politiets kugler i arme og ben og mellemgulv. Og han overlevede. I 1880, efter den her skudduel, der mødte Ned Kelly dog sit endeligt, da han blev hængt. Og vi går videre denne gang til den pirat i historien, der har været sværest at dræbe. I 1700-tallet der hærgede piraten Sortskæg i det karibiske hav. Han plyndrede et hvert skib, han mødte, og selvom der nogle gange kunne være kamp til stregen, så nægtede Sortskæg at overgive sig. Det var også tilfældet i 1718, hvor Sortskægs skib blev indhentet af 2 britiske krigsskibe under ledelse af løjtnant Robert Maynard. Sortskægs skib affyrede kanonerne, leverede en bredside mod fjenden og borede Maynards skib. Kampen den bølgede sig frem og tilbage, indtil det lykkedes Maynard og hans mænd at isolere Sortskæg. Der skulle dog hele 20 sabelhug og 5 pistolkugler til, før den her frygtede pirat han endelig faldt om på grund af blodtab. Og så lige for at være sikker på, at Sortskæg han ikke skulle rejse sig op og kæmpe videre, så blev hans hoved da også lige hugget af Maynard selv. Rasputin, eller Rasputin, var for alvor en mystikkens mand. I en længere periode der var munken her nærmeste rådgiver for den russiske zarfamilie. Og det var altså noget, Rasputin her han udnyttede ved at afkræve bestikkelse af folk. Det medførte så, at han blev ret så upopulær. Og i år 1916 der forsøgte en flok adelsmænd at gøre det af med ham ved først at forgifte ham. Men giften, den havde ikke nogen virkning på ham. Og i ren panik, så skød de ham så. Men kort efter vågnede han igen. Adelsmændene her de gik mere og mere i panik, så skød de ham i hovedet og bankede ham med køller. Men heller ikke det så ud til at virke. Til sidst blev de trætte af at forsøge og smed ham så i floden. Senere undersøgelser viste så, at det faktisk først var i floden, at den her sejlivede munk han døde, nemlig af drukning. Så altså hverken gift, skud i hovedet eller kølleslag var nok til at gøre det af med ham. Så er vi nået til det næstsidste punkt på listen, og her skal vi til Canada. For i 1960'erne der forsøgte den kanadiske gangster og morder Richard Blass at udslette den italienske mafia i Montreal. 3 gange prøvede mafiaen derfor også at myrde ham. Og under det tredje og sidste forsøg, der blev Blass skudt 2 gange i hovedet og overlevede. Han fik derfor tilnavnet Katten med de 9 liv. Men de her 9 liv, de holdt altså ikke evigt, for i år 1975, der måtte Blass altså lade livet, da han blev gennemhullet af 27 af politiets kugler. Og selvom han altså ikke overlevede politiets kugleregn, så må Richard Blass her altså sige sig at være ret så sejlivet. Det er ikke alle, der overlever at blive skudt i hovedet 2 gange, og i det hele taget overleve 3 mordforsøg begået af mafiaens bedste folk. Så er vi så småt ved at være i mål. Og på listen over de mest hårdføre skurke ligger Albaniens Kong Sog, altså som den ubestridte nummer 1. Det første er anslået 55 mordforsøg på ham,
skete i år 1923, da han var på vej op ad trappen til parlamentet i Tirana. Sok, der dengang var indenrigsminister og bar det borgerlige navn Ahmed Sogeli, blev skudt i armen af en politisk modstander. Attentatmanden, som var en ung student, blev overmandet, mens Sogeli, tilsyneladende fuldstændig upåvirket, fortsatte ind i parlamentet og holdt tale med blodet sivende ned af armen. Og antallet af morderiske fjender, det steg altså betragteligt, da Sogeli med militærets hjælp tog magten og udråbte sig selv først til præsident og senere til konge i år 1928. Kongen her, han havde horder af fjender, som igen og igen forsøgte at myrde ham. Og det var altså langt fra det eneste. Han var nemlig også involveret i adskillige blodfejder. En århundreder gammel tradition, hvor enhver albaner havde ret til at dræbe en person, som havde gjort dem eller deres familie uret. Men Sok, han var altså en mester i overlevelse. For at undgå at blive forgiftet, så fik han blandt andet sin mor til at overvåge det kongelige køkken, og han omgav sig selv med en livgarde fra sin egen klan. Samtidig så gik han også i gang med systematisk at myrde både private og politiske fjender, før de fik ramt på ham. Derudover blev han heller ikke mere populær, at han også huggede enorme summer penge fra statskassen. I 1931 der var morforsøg på Kong Sok derfor nærmest hverdag. Det nok mest berømte skete i 1931, da Sok forlod et teater i Wien. Udenfor stod der to attentatmænd, som straks begyndte at skyde mod kongen og hans folk. Hans adjutant blev dræbt på stedet, og flere andre blev såret. Kong Sok selv, han blev stående, trak en revolver fra sin jakke og besvarede ilden iskoldt. Det fik de overraskede attentatmænd til at tage benene på nakken. Kong Sok overlevede efterfølgende endnu flere attentatforsøg, og det var først i år 1939, da Italien invaderede Albanien, at kongen her han flygtede ud af landet og i øvrigt tog Nationalbankens guld med sig. Han døde så på et hospital i Frankrig i år 1961. I årene op til sin død havde Kong Sok altså overlevet 55 attentatforsøg i et af Europas absolut farligste lande på det tidspunkt. Noget som han tog ganske køligt. Han er blandt andet også den eneste konge, der nogensinde er indgået i en skudduel med sin attentatmand. Ja, det var altså en håndfuld ret så sejlivede skurke. Der er flere af de her mænd, som man i virkeligheden sagtens ville kunne lave hele videoer om hver især. Så det overvejer jeg bestemt også at gøre. Så hvis du synes, at det kunne være interessant, så må du endelig give en melding i kommentarfeltet. Så skal vi nok se på det. Udover det håber jeg bare, at du nød dagens video. Hvis du gjorde, så kyl endelig et like i vores retning. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og selvfølgelig følg kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!